dukket op. Jeg synes, vi er blevet mange. Det er fedt, når man laver sådan et event, hvor vi jo sætter op om et godt formål, som er Røde Kors Landsindsamling. I dag holder Oyster i samarbejde med Røde Kors et velgørenhedsevent, hvor vi ligesom samler ind til Røde Kors Landsindsamling. Min rolle i dag den er, at jeg er instruktør, og for hver deltager, der er med, der donerer Oyster så nogle penge til Røde Kors. Det, der er rigtig, rigtig vigtigt ved det her, det er, at vi kan samle Oyster og lave et fællesskab sammen, hvor det gælder om, at vi skal bruge vores muskler. At vi så samtidig kan donere nogle penge til Røde Kors, det er også rigtig, rigtig dejligt. Men det gør også, at vi støtter op sammen om den gode sag. Jeg synes, det er super fedt, at Oyster sætter fokus på velgørenhed på den her måde, fordi det er en lille smule anderledes, end vi måske plejer. Men det der lige med at ryste sammen og få pulsen op og få så mange med som overhovedet muligt, det synes jeg er en super fed måde at gøre det på.